I dag, der spiller vi guitar. Og jeg tænker sådan lidt, nu sidder jeg og kigger på en skærm, og der skal vi finde en masse spændende ting, som vi skal stjæle. Og jeg står ved at skide i bukserne. Er du ved at skide i bukserne? Se mig. Jeg er i gang med at kigge på en skær. Så vælg, hvad du skal stjæle. Slut da. Markus, nu skal du høre, vi kan stjæle Lego-klodser. Ja. Og så kan vi stjæle... Lego-klodser, eller hvad sagde du? Vi kan stjæle Lego-klodser, eller vi kan stjæle en buket blomster. Ja. Og vi kan stjæle en monster truck. Læbeformad. Sådan et ordentligt forbrug af læbeformad. Eller pikant også, kan vi også stjæle. Mm. Og jeg gider ikke til at ramse de tre sidste op. Lego-klodser. Det må vel være animal material. Hvad? Undskyld, hvad? Lego-klodser og animal material. Og det er den der med, hvor vi skal beskytte den der titan. Det var dig, der fløj sidst, og det gjorde du ikke særlig godt, Mark. Nej, det er ikke. Ah! Den ene ving, den kører jeg ikke mere. Eller den ene roser. Det er også dig, der er. Den anden stopper også lige med at virke. Det skal jeg ikke tænke på! Det der med roter og sådan noget, det har vi ikke så mange af. Så den her gang, jo, det gør jeg mega godt. Nej, jeg flyver. Later. Hvad gjorde du lige? Hvad lavede du? Lige så blev jeg bare slynget af sted. Så hvad gør vi så nu, Markus? Jamen, vi er nok kun én ting at gøre, det er... Du skal fejle din forsvarlig. Jeg ved ikke, hvordan kan vi stoppe den? Jeg ved godt, hvad vi gør, Markus. Tag en jet i over. Hvor er den her titan? Den er bare sindssygt latterlig langt op i luften. Åh, det har været sindssygt godt. Hey! Hvorfor kan jeg ikke bruge homing på dem? Markus! Ja? Jeg er tilbage i den her. Så kom over og hjælp mig. Ikke gør det med den der. Hvorfor fanden gør du det der? Øj, har vi hver scene nu? Jo, bare. Det er ikke særlig genialt sådan. Markus, jeg har den. Ikke tænk på det. Fik ham. Hvordan gjorde du det? Fløj du ind i ham? Ja. Men nu har vi et problem. Spawner du ikke igen? Jeg er nede på jorden nu. Nå, held og lykke med det. Kan du have en ride? Det skal bare lige lande for de der to. Hvad var der? Oh shit, Markus, der er helikopter. De er sure. Ja, det ved jeg godt. Ej. Thank you, sir. Your first vehicle is now ready for you at our nearest station. Line dash. Man tror man ved, I think you know a guy. Nu må jeg se, om jeg kan stadig, eller om jeg stadig kan finde ud af at køre i det her. Okay. We are doomed. Er der nogle crates, der er mere værd end andre end? Det ved jeg faktisk ikke. Skød du dig selv, inden vi kom frem? Yep. Hvad er den der? Prøv at sætte en god idé. Det er det ikke. Oh, you son of a bitch, huh? What you want? Ja, læg dig. Hvor mange kan man være i sådan en? En. Ja, ups. Det forsidder lidt i en. Ej, hvorfor tog du den ikke? Nå, jeg troede bare, vi skulle væk. Nå. Åh, det var faktisk, de har sat sømmeholdet ud. Ja, heldigvis er der skudfri, eller jeg er skud sikkert ikke i den her. De er skudfri. de er skudfri, det håber jeg også, de er. Skudfri. Er dine dæk også skudfri? Ja, det er i hvert fald sådan, jeg bedst kan lide. Skal sommerdæk uden skud, tak? Med skud, så koster de kun det halve. Ja. Så, nu begynder du bare. Det er noget musik, vi hører, Markus. Det er noget mega godt musik. The prepared, that's me. I am the prepared one. Kan man holde sig lige til det? Det skulle være en badass. Se! Åh, det brænder! Du fik lige fartstriber, hvis du ikke vil se. Ja, det gik så stærkt. Ja. Destroy the oh wow, der var meget equipment. Oh shit, okay, der er fjender. Oj. Åh, det var lige skideren det der. Åh, god. Hjælp.
Vi må ikke dø, må vi? Nej, det må vi nemlig ikke. That's not fair. I don't want to die. Oh, shit! For helvede, Markus! Mistakes were made. Let's just say that. Se, du tjener bare... Fordi du begår selvmord, Markus, så tjener du 2250. Woohoo! Nu er det, fordi jeg skudt grenade launchen ind i et hegn, og det kunne man godt bounce back. Smadrer du noget? Jo, det gør jeg. Oh shit, pas på, jeg skal ikke... Bare roligt, jeg har styr på det. Så, ingen skade. Au, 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 au. Let's go! Ej, det er ikke sådan, man kører bil. Oh shit, det gør næsten. Kør, hvorfor vil jeg være med at køre? Ah, du vil... Kører du sådan rundt? Fordi det gør ondt. Au! Kør du hårdt? Au, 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 ej! Det tager ikke tid på det, du ved det. Jamen, jeg er fuld galop. Jeg er fandme ikke hurtigt, den her tank, kan jeg godt fortælle dig. Men i mindste, så har den lygter. Åh, satan. Hvor synes du selv, det går? Ikke særlig godt. Den har forlygt. Det er mildt vigtigt. Nå ja. Og så der kan være langt lys på. Ah, bang bang, her er vi. Jeg skal lige at spille kolde over det hele. We did it! Hvis jeg ikke får... Super. Oj, Ej, nej! Hvad fanden sker der? Jeg var i gang med at tage bordet i min klud, og så der skal jeg til glasset, så det falder. Er jeg ikke dygtig? Har du spillet cola igen nu? Ja. Hvorfor er der sne over det hele? Hvorfor? Ja, hvorfor fanden er der sne over? Ja, det er der nede på måneden, der bare skal lægge sne over. Hvorfor er der sne? Ja, okay, så... Liver jeg bare alt lortet. Family friendly content. Sker der? Ej! Nu bliver jeg bare smidt ud af online igen med family friendly content. Sker der? Ej, der er mere cola derovre. Stop. Jeg hældte ikke engang glas ud. Jeg hældte bare lige sådan toppen af glasset ud. Men det splashede bare sådan over det hele. Coca-Cola glass used splash. It has splash damage. It was super effective. Haha, Pokémon. Join mig ind i sneverdenen. Ja, på vej. Jeg hader at køre sne, det er fucking særende. Jeg er ikke meget glad af almindeligt, er det? Jo, jeg har godt mærke forskel. Prøv lige, er der sne for dig lige nu? Ja. Jeg er lidt lige udenfor. Excuse me, what? Der er ingen sne ved mig. Hvad indtil du kommer herop, så kommer alt sneen. Der er en båd, Søren, med dig. Hvorfor er der en båd her? Hvorfor er der en båd her? Det er jo det mest illogiske sted at have en båd. Hvorfor er der en båd her, så? Der er to både ude i vandet. Nej, den ene er sgu ikke ude i vandet, det kan jeg godt fortælle, den ikke er. Hvad med den her båd? Markus, prøv at kigge hen til facilityen. Goddag. Hvorfor er der en båd der? Nyder du livet op i din båd? Ja. Det her, det ser virkelig episk ud. Vi ligner fuldstændig den forkerte kombination af mennesker, der burde være sammen. Det er derfor, folk forventer det. Er det ikke en pæn familie, vi har anskaffet? Og vi skal kun 10 km den her på min lort. Nå, det var bare lige halvvejs. Ja. Er vi der snart? Oh my god. Markus, hvis du bliver ved med at plage, så får du ikke nogen slikpind. Åh oh, nej. Yes, det klarede den lige som vi skulle. Det var bare smukt parkeret egentlig. Yay. Det bliver nok lidt bombe i det her, Søren. Oh shit. Au. Døde du? For fanden, Mark. Jamen du... Og så får jeg bare skylden for det. Ja, selvfølgelig. Det var da alle sammen det ene skyld. Let's do it again, yay! Yeah. Markus, kan du lige holde stille? Ah, det var elegant. Oj, hvad fanden? Åh! Oh shit, hvad fuck skete der? Au. Okay. Hvor fanden kom den bil fra? Der kom det bare en ved bil. Jeg ikke. Lige pludselig så spurgte du bare ind i den. Au. Markus. Jamen så... Markus! Skyd den! Markus! Jamen... Du skal bare skyde den. Jeg prøver. We did it. Flot. Yay, platinum. Yay.